Lad os gå videre til det næste her. Vi snakker om, at der kommer verdens, eller Danmarks første ubemandede tøjbutik. Altså, vi talte, det er ikke sket før. Det er ikke sket før. Wow. Så, hej Benjamin. Goddag. Du er jo founder af t-shoppen.dk. Det var en meget, meget fin titel. Ja. men den er korrekt. Og det sjove er, at jeg snakkede med min far for en halv time siden, og han var sådan, han lige købte t-shirts, og det var bare sjovt, så sådan, hvor du købte dem fra, hvad hed siden? Så sagde han, det hed t-shoppen, et eller andet. Så sådan, ham skal jeg snakke med ham lidt, så det er meget godt tegnet. Jeg er lige nødt til at vide, sidder vi og snakker med en mange millionær lige nu, Benjamin? Er det... Ej, det gør jeg ikke. Lige nu, altså, lige nu, der sidder jeg og snakker med en ung fyr fra Aalborg, som er ved at lave lidt kødsovs ud i hans køkken. Det er perfekt. Men så det er der, vi er. Men vi er ret sikre på, at det er en ung gut med kæmpe ambitioner, ikke? Det er der ingen, der ikke tager fra mig. Men det er jo ikke kun kødsovs, som du har gang i gryderne. Jeg så forleden dag på LinkedIn, at du poster, at du er i gang med at lave Danmarks første ubemandede butik. Kan du fortælle lidt om det? Jamen det er egentlig... Jeg har haft fysisk butik i Aalborg før også, og jeg kunne ikke... Jeg er ikke særlig god til det der fysisk butik der, og så sad jeg og tænkte på, hvordan kunne jeg tage min erfaring og det, jeg har lært indtil nu jeg er trods alt stadig bare en ung fyr, men jeg har lært lidt de sidste par år, og hvordan kunne jeg tage den viden, som vi har fået, eller som jeg har fået skrabet til mig online, hvordan kan jeg bruge den i en fysisk butik? Og der begyndte tankerne til start, eller så småt at starte op. Ja. Men hvordan, altså det er jo nemt nok at sige ubemandet butik. Altså hvordan skal det altså helt fysisk fungere? Altså normalt så vil du have nogle unge mennesker, der stod dernede, og så solgte de nogle t-shirts og bukser og så videre. Lækker teknomusik og alt det der, så vi kender fra en klassisk butik. Men hvordan foregår det? Altså er det bare, og så sætter man en kop op, hvor der står smid penge her i, hvis du godt kan lide tingene? Eller hvordan foregår det? Ja, næsten. Men sådan som det kommer til at foregå, det er, at... Der kommer til at sidde en alarm på alt vores tøj ind i butikken. Så skal du downloade en iPhone-app eller en Android-app. Og hvis du så vil have trøjen, der hænger på en af bøjlerne, så går du over til trøjen, så tager du din telefon og lægger op på alarmen. Og så betaler du via appen. Og når du har betalt, så popper alarmen selv op. Det er ret sindssygt. Er det noget, som I selv har udviklet? Nej, det er det ikke. Det var en... Det er også nogle unge fyre, som jeg er kommet i kontakt med, som sagde, at de havde det system, jeg ledte efter. Og det, der egentlig var ret sjovt ved det var, at da jeg skrev, og da jeg gik med de her tanker først, da jeg skrev det, postede mit første opslag på LinkedIn, som er nået ud til, jeg tror, det er nået ud til 140.000 mennesker, og så videre, der kendte jeg ikke det her, så det er noget, jeg har fået ud af at åbne min mund. Så første gang var det egentlig bare for at dyppe tæerne i vandet og sige, jeg kunne godt tænke mig at lave det her. Og så hoppede de på, eller hvad? Eller der var du allerede klar på, at det her det kommer til at ske lige meget hvad? Ja, det var jeg. Og det skal bare lykkes, om den app her ikke var lavet, eller om den først kom om 2 år, jamen, så måtte vi lave vores egen, men så er den nok blevet på en lidt mere primitiv façon. Alt betalingen kommer til at foregå via appen, og når du så skal ind i butikken, så skal du ringe på vores dør. Og når du så ringer på døren, så popper vores kundeservice frem ude på vores lager. Vi har alligevel et kundeservice til at sidde fra klokken tidlig om morgenen til sent aften. Så kommer der en besked frem på deres computer, at nu er der altså en mand, der gerne vil, eller en kunde, der gerne vil ind i butikken. Så kan vi åbne døren ud fra lageret. Ja. Hvad er åbningstiderne så? Er det 24-7, eller er det mens du har bemanding i kundeservice? Til at starte med, så vil vi komme til at køre en testperiode, der hedder fra 8 morgen til 23 aften. Det er alligevel også lange åbningstider. Synes du? Ja, der skal jo ikke betales overtid eller noget, det er jo lige til. Man kan jo ikke lade være med at tænke, at man har ikke testet det i Danmark, hvordan det kommer til at virke. Men hvad gør du, hvis folk de bare fylder lommerne med tøj og fisser ud af døren? Hvordan sikrer du dig det? Jamen det kan man ikke, og der vil altid være svind i en butik. Og der er også forskel på at være modig og så være dumdristig. Og med det der mener jeg jo, at jeg har jo nogle, vi tager jo nogle sikkerhedsforanstaltninger ved det, og vi kommer til at få nogle systemer dernede, blandt andet røgkanoner, og i de alarmer, der kommer til at sidde på tøjet, kommer der også til at være en GPS-tracker, og
farvepatroner, så hvis du prøver på at rykke alarmen af, så ødelægger du tøjet osv. Så det er ligesom Find My iPhone, så er det sådan, yeah, Find My Lost Tees. Præcis. Lad mig sige det på en anden måde. Mit største problem med det her, tror jeg ikke bliver tyveri. Men nu gør du det jo også i Aalborg. Der er der er jo ingen kriminalitet derovre. Tog du åbne det her på Nørrebro, hvis du fik mulighed i morgen? Jeg tog København og snuder. Ja. Så der er marker over op i Aalborg. I er næsten også ret. Men ja, det er jo, vi er jo nogle fredelige mennesker op nordpå, så det er jo også et godt sted at starte det ud og kunne tage de små problemer, så det er. Og Nørrebro, jeg har ikke noget imod Nørrebro. Jeg bor faktisk selv i København, og er tit ude at spise på Nørrebro. Og der turde jeg også godt gøre det ude. Men du siger, at det største problem, tror du ikke kommer til at blive, tyveri. Hvad tror du så, det bliver? Jamen, jeg kan jo bruge herfra, og så indtil en dag stiller træskoen på at tænke over, hvilke udfordringer jeg får. Dem tager jeg hen ad vejen. Men der er selvfølgelig nogle ting, du ikke kan automatisere. Det kan jo være sådan nogle ting, som at lægge bare på plads. Roet i butikken og så videre. Ja. Det er, jeg tror, det er min største udfordring ved det her. Men det må vi løse. Hvad tænker du, nu siger du, at meget af din motivation for at gøre det også, du tænker, det at drive butik er umiddelbart ikke mig, så jeg tænker, det er en anden måde at gøre det på, og se, hvordan det er at drive en butik. Jeg elsker at drive butik, jeg er bare ikke god til at drive fysisk butik. Præcis. Og der tænker jeg, hvordan er oplevelsen for kunden? Tænker du, at den er bedre, at man snakker tit om, at millennials ikke gider at snakke med folk? Er det ligesom forestillelsen af det, altså nu gider du heller ikke snakke med folk i butikken, fordi jeg gider ikke have en, der kommer hen og spørger mig, skal du have den også, nej, i en anden farve? Nej, det er overhovedet ikke det, jeg elsker. Det er jo ikke, fordi jeg prøver på at ødelægge detailhandlen. Der skal være liv i gaderne, og hvad er en gågade værd, hvis der ikke er nogen mennesker derinde. Det her, det er lidt mere, det her, det er bare en gimmick, og det er en måde, hvorpå jeg kan få min erfaring. Der er også nogen, der ikke kan finde ud af at drive e-commerce, som er bedre til at drive fysisk handel. De skal jo blive ved med åbne butikker. Men med det setup her, jeg bruger i vores butik, det gør netop, at jeg kan tage min erfaring, jeg allerede har online, og bruge fysisk. Så ja, svaret er ude på spørgsmålet der. Ja, bestemt. Hvor har du fået din inspiration fra? Har du været ude i udlandet og kigge og gjort dig dine erfaringer, eller var det bare en mavefornemmelse, du tænkte, ja, det gør jeg sgu? Jamen, man blev nødt til at nogle gange tænke lidt ud af boksen, og jeg tror jo, det, altså, du kan se det ned fra Føtex, du kan se det ude fra IKEA, du kan se det i mange forskellige dagligvarerbutikker, at det kan fungere. Der står der så godt nok en mand og betjener 8 kasser, selvbetjeningskasser. Men så det er egentlig bare lige og så med lidt så lige med sådan en med lige lidt ekstra tanker oveni og lige bygge på den idé. Altså jeg tænker lidt, man kan ikke sige sådan ubemandet handel uden at sige Amazon Go, som Amazon åbnede de her butikker i Seattle allerede. Har du også kigget på sådan nogen som dem, og kigget på måske nogle erfaringer, de har? Slet ikke? Nej. Så det er ikke... Det kan ikke bruges noget. Jeg skal ikke sammenlignes med Amazon. Deres problemer, det er en helt anden skala. Her der starter vi fra bunden af, og så har vi tiden, og vi bruger det, der skal til for at løse problemerne. Jeg tror slet ikke, så vil jeg hellere arbejde på mit eget projekt og lære min egen fejl, i stedet for at til at... og lære nogle fejl, som de er så mange meter, kilometer foran mig, og de har så mange flere penge, at de fejl, de oplever i deres butikker, det er ikke fejl, jeg vil opleve min, tror jeg. Tror jeg. Selvfølgelig, det ved man aldrig. Men jeg tænker stadigvæk, så er du en forgangsmand herhjemme, om du vil sige det eller ej. Forventer du, at der kommer andre, at en forgangsmand vil sige normalt, det er den første, der gør det, ikke? Forventer du, at der kommer mange andre butikker, der gør det her? Ja, og det kommer også 2019, det er jeg slet ikke i tvivl om. Hvad er din horisont? Hvornår kan man komme ned i butikken? 1. marts. Januar, februar, marts. 1. marts, ja. Så kan jeg da se, så skal vi allerede have booket billetten til åbningen. Det er lige før jeg gerne vil tale det, hvis I tager jeres flotte samtale podcast. Nu har vi jo, jeg ved ikke, hvor mange lytter vi har i Aalborg og omegn, men... Altså, jeg tænker, det vi gør, vi snakker sammen, når vi kommer tættere på, så finder vi ud af noget om rabatkode til vores lyttere. Det tænker jeg, du måske kunne fikse, og så tager vi så pakker vi minibussen her fra København og kommer over og prøver at opleve det. Yeah. Hvad siger du til det? Jamen, det er jo det tætteste, vi kommer på Jarlov Marked. og hvis det er en succes, så regner vi jo også med at se en butik her på Nørrebro. Vi er allerede ved at kigge, eller vores målsætning her på 2019, det er selvfølgelig også, at vi skal udvide og måske åbne her i København
Ellers så vil vi rigtig gerne åbne i nogle af de andre lidt større byer i Danmark. Det er virkelig spændende. Der er store forventninger til det her. Prøv at høre, du skal have sindssygt mange tak, fordi du gad at tage dig tid til at snakke med os, og vi rev dig væk fra kødsovsen. Vi håber, den har kunne passe sig selv, mens vi har snakket. Det må tiden vise. Og så snakker vi sammen, når vi når tættere på, og så laver vi en opfølgning og hører, hvordan det er gået. Det er sus med en aftale. Du skal i hvert fald have rigtig meget held og lykke med projektet. Vi synes, det er topfedt. Fedt. Tak for det, og tusind tak, fordi I gad at bruge jeres tid med mig. Og med det er vi sådan set ved at være færdige for i dag. Igen tak til Benjamin Philip for at give at snakke med os.